Harder afslutning. Harder. Ja! Pernille Harder scorer sit første mål. Det er helt ubeskriveligt, den følelse, man går rundt med lige nu. Stadigvæk, og det er et klassemål af den danske anfører. Pernille Harder, mine damer og herrer. Den danske fodboldstjerne Pernille Harder sagde tirsdag farvel til sin tyske klub Wolfsburg for at fortsætte karrieren i den engelske storklub Chelsea. Vi var med, da lejligheden den blev pakket ned, og hun nu med et prisskilt som verdens dyreste fodboldspiller satte kursen mod den engelske hovedstad og nye fodbolddrømme. Jeg har været her 3,5 år nu, og jeg har vundet mesterskabet og pokalen i de 4 sæsoner, jeg har spillet her. Og vundet topscorerprisen 2 af de 4 sæsoner. Jeg føler lidt, at jeg har vundet det, jeg kan vinde her i Wolfsburg, samtidig med, at man kommer på et tidspunkt til et punkt, hvor det er, at man bare har behov for en ny inspiration. Det ser ud til, at du skal til London på mandag. På mandag? Så ja. Okay. Og der er bestilt købillet, og den sender jeg til dig lidt senere i dag. Okay. Det er fint. Ja, vi snakkes. Vi tales. Godt. Hej. Hej. Ja. Der sidder nok nogen nu, og så tænker, at Pernille har der lige været i Champions League-finalen med Wolfsburg, og nu skifter hun til Chelsea. Chelsea var ikke i Champions League-finalen. Hvordan kan det være et skridt op? Jeg tror på, det er herovre i England, at det sker. Jeg synes, ligaen er super interessant og spændende, og man kan også bare se, at der er så mange klubber, der satser, og der er Chelsea en af dem, og det synes jeg ligesom viser, at det her det er fremtiden. Thank you. You should shake my hand, but I'm not allowed to or not. Ved at jeg går til Chelsea, føler jeg også, at jeg kan løfte holdet og gøre holdet endnu bedre, og at jeg kan hjælpe Chelsea med at også få Chelseas drøm om at vinde Champions League, få den til at gøre opfyldelse. It's a quiet couple of days for you then? Yeah. Crazy. Yeah. Everything okay? Yeah. It's fine. I'm happy to be here. Good. So. We're happy to have you. Yeah. Wow. Hey, looks good. Yeah. Looks very good. She's the best in the world at what she does. Hello. How are you? I'm good. And you? Looks good. She's worth every penny of the money the club are playing for her because she's the top player in her position in world football. Mom, sister. Hi, how are you? We have to do this. I feel so bad because I love hugging as well. Our ambition is clear, and if we want to win the Champions League, Pernille is a huge part of us achieving that. I og med, at Magda, min kæreste, hun også spiller i Chelsea og bor i London, det gør også bare valget endnu lettere. Det passer perfekt, synes jeg, at det fodboldmæssige kriterier plus privatlivet, det kan hænge sammen. Og det kommer helt sikkert også til at give mig noget for min præstation på banen, at jeg kan bo sammen med hende igen, og at vi kan have et liv sammen igen efter 3,5 år væk fra hinanden. Har det været hårdt at være uden Magda? Ja, men det har det. Det er 3,5 år som 2 fodboldspillere i langdistance, det er hårdt. Og vi kunne godt begge mærke, at nu skal vi snart bo sammen igen. Just need one signature. Du er verdens dyreste transfer inden for kvindesiden. Hvordan er det at tænke på? Det er jo kæmpe stort. Både for mig personligt, men også for kvindefodbolden, at det er den vej, vi går nu. At være med til at starte det her med, at klubberne begynder at føle, at de skal begynde at købe og sælge spillerne, at man kan på den måde lave en business også. Da jeg var yngre, så følte man mig lidt mere, at det var sådan ikke 100% professionelt. Lidt mere hobbyagtigt, hvor man havde herrefodbolden, som var det helt store.
I hendes barndom, der var hun jo dreng i rigtig lang tid, fordi man kunne jo ikke komme på landsholdet som fodboldspiller, uden at man var en dreng. Det var først i 1. og 2. klasse. Jeg tror, hun sådan, jeg må hellere blive pige igen, og det skete bare sådan her. Og så har hun jo så været pige lige siden, jo heldigvis. Det gør mig meget stolt, at jeg kan være med til at vise vejen, også for kvindefodbolden. At der er unge piger, der har mig som idol. Jeg vil sige, at den her transfer også er virkelig et godt signal på kvindefodbolden. Selvom at man bare er en fodboldglad pige fra en lille by i Midtjylland, så kan man faktisk godt blive en af de bedste i verden.